Løvernes tørn. Hvordan læser man? Du kan den udenad. Der var løver, og så tommede Simba ud over klippen. Løverbæren var ren og fyldig til at støtte Simba. For alle tørn, for alle dyrene på kongeslægen starter over hyænerne til at dræbe Mufasa og Simba. Så selv du blive konge. Startede Simba og snuttede sig og løbe langt væk. Heldigvis bliver Simba venner med Voldesved Pumba og marekatten Timon. Ja. Og en dag mødte Simba sin gamle lille Nala i junglen. Simba lever, råbte Nala. Hun redder os fra straf. Nu fritter Rafiki Simba ud på slæden. Nej! Hvad er det? Jo. Slæden? Ja. Nu flytter Rafiki Simba ud på slæden. Og deroppe på himlen finder et øje på et fars billede i stjernerne. Husk, hvem du er. Du er min søn, og den eneste rigtige kunde, sagde en store løve til Simba. Simba vendte tilbage til en flot. Mr. kastede sig over, og det slus. Simba stod stak ud over klippekanten. Ja. Hvad mere? Ikke ret meget mere. Kun lidt til. Sæt sådan frem. Ja. Vil du have til fanden? Noget, som man kan lide med? Nej, jeg vil ikke. Kæmpe her. Vil du ikke det selv? Nej. Skal jeg sende? Ja, så vælger jeg en bog. Ja, den her. Jeg har læst den her. Okay. Men jeg kan ikke finde ud af det. Her. Nej, prøv. Har du prøvet det før? Nej. Så jeg viser dig, hvordan man gør. Jeg kan ikke finde ud af det. Så jeg viser dig det.